Howdy, cowboy. Come on. Er du træt? Ja. Bare gas, jeg er overhovedet ikke træt. Velkommen til dagens video. Hvad skal der ske i dag? Jamen i dag skal vi få Omi TV til at bestemme vores dag. Vi skal ind på Omi TV 117 gange i dag og snakke med jer. Og så skal I simpelthen bestemme alt, hvad vi skal gøre. Du er lidt høj, Mika. Kan jeg godt fornemme. Ej, det var bedre. Det bliver sindssygt sjovt, så inden vi kommer i gang med den her video, så smid et like og husk at abonnere på vores kanal. I godt spil nu. Omi TV. Omi TV. Skal vi sætte os ned og høre, hvad vi egentlig skal have til morgenmad? Lad os gøre det. Lad os komme i gang. Hej. Ej, smager det godt? Hej. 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 Er det okay, at du er med i en YouTube-video? Ja. Hey, ja. Genialt. Er det fedt. Er du på efterskole? Er du i skole? Hvad laver du? Nej, jeg er i skole. Genialt. Vi vil egentlig bare gerne lige hurtigt spørge om noget. Ja, hvad? Hvad vi skal have til morgenmad? Skal have pandekager. Åh, med hvad? Sirup og is. Okay, sirup og is. Og Nutella, ikke? Jo, og Nutella. Okay, ja. Yeah. Det var faktisk alt, hvad vi bare skulle bruge for dig. Tak altså, for hjælp. Hej, hej. Ej, hun var virkelig sød. Pandekager, here we go. Vi havde simpelthen sådan en her pandekagemix. Så bliver det proteinpandekager. Med chocolate chips i. Så bliver vi stærke. Det bliver man nemlig stærke af. Man bliver stærke af pandekager. Ja, det gør man. Ja. Det er en sjov måde at lave pandekager på, det her. Pulver og mælk. Men det skal nok smage godt. Eins. Zwei. And then shake it. Wow. Hurra, hurra, hurra. Sikke en dejlig dag og en måde at starte dagen på. Vi har fået sirup, Nutella, is frem, og nu skal vi spise vores morgenmad. Test tester lige de her proteinpakker. Mmm, dem ville man kunne spise uden noget, jo. Ej, hvad er det? Men de skal have Nutella på. Jeg tager en lille plat is her, så tager jeg lidt sirup. Ej. Man skal dele dem op ligesom rugbrødsmad, så man har hver sin form for pandekage. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg tror, jeg venter lidt med Nutellaen. Men vi vil spise det her og nyde det. Kan det være, at vi vender tilbage? Dejlig morgenmad. Altså, jeg har det rigtig godt i maven lige nu, det kan jeg sige. Hvad skal vi finde ud af nu? Hvad vi skal lave. Here we go. Ja. Hej, yeah. Hvad laver I? Hvad laver du? Ikke så meget. Fedt, mand. Er du i skole? Nej, jeg er lige på fri. Hvad laver I så? Vi er faktisk i gang med at filme en video, så vi vil høre, om der var nogen af jer, der havde lyst til at være med i den. Selvfølgelig. Så skal jeg også, så skal lige sige hej til kameraet. Hallo. Okay. Fedt, mand. God dag. Det håber vi også, du har. Ej. Vi fik slet ikke spurgt ham. Han var bare sådan, jeg håber, I har en god dag, og så smuttede han. Genialt. Han skulle hjem. Og så skulle han game. Ja. Vi spinder nogle andre og spørger. Ja. I siger bare til, når I er klar til at snakke. Ja, hvis I vil. Hallo? Ja, I er med i vores video. Ja, ja, ja. Vi har brug for jeres hjælp, alle sammen. I skal bestemme, hvad vi skal lave. Havregryn, men ikke meget sukker på. Okay. Nej, I skal lave en smoothie bowl. Hvis det er noget uden mad, vi har lige spist. Løb en tur med Baloo. Det var fordi, det er nogen sygt kante fra YouTube. Vi må gøre det hjemme, hvis I skal gøre det. Vi kan lade det. Må vi få et snack? Nej. Hils jeres lærer. Hej. Shit, det er kaos. Vi skal løbe en tur med Baloo. Ja, det skal vi. Så er det tid til at løbe. Det var hårdt, hva'? Var det kun det? Kan ikke, hvor langt vi skulle løbe? Nej, det er rigtigt. Så ikke en god tur. Vi fik altså også næsten løbet lidt mere, end I så. Men vi fik gået en god tur. Det er da god nok, Baloo. Det er blevet tid til at spørge dem på Omi TV igen. Vi har tænkt os at komme med nogle valgmuligheder, så de kan vælge noget. Enten skal vi lave TikTok, bage noget eller ud og shoppe. Jeg håber, vi skal ud og shoppe. Ej, er det jeg igen? Igen? Jeg har lige mødt jer. Det var min klasse. Ej, der var rigtig mange, ja. Nu er det kun dig alene så. Og der var mega dårlig forbindelse, da det var med din klasse. Ja, de larmede også ret meget. Ja. Ja. Og for det første vil du gerne være med i en YouTube-video. Ja, det vil jeg gerne. Skal du lige sige hej til kameraet? Hej kamera! Vi har et spørgsmål til dig. Okay. Du må nemlig bestemme lidt over vores liv i dag. Skal vi enten lave en TikTok, skal vi bage noget, eller skal vi ud og shoppe? I skal ud og shoppe. Skal vi ud og shoppe? Ja. Yes! Jeg havde ikke lyst til at lave en TikTok. Havde du ikke? Nej, det havde jeg faktisk ikke. Nej, men okay. Det er også lidt kedeligt nogle gange. Ja. Ja, det er det. Tusind tak. Hvad hedder du? Ja, jeg hedder Annabelle. Hej Annabelle. Annabelle. Og vi ses. Hej hej. Hej hej. Shopping time. It is. Let's go. Der er så meget lys, at I ikke engang kan se os lige. Jeg kan ikke se, hvor jeg kører. Jeg kører galt nu. Stop. Du var seriøst tæt på at køre ind. Nej, jeg var ikke. Som I kan se, så starter vi med H&M. Hennes og Maurits. Og der er udsalg. Woohoo! Mika, han har lige fundet lidt her. Det er tid til, at jeg skal prøve bukser. Ja. Yeah. Det er sådan set det. Det er sådan set det. Jeg skal bare have bukser. Kom så, giv en catwalk.
Wow. Jeg synes faktisk, den er meget cute, den her, men den sidder bare ikke så flitterende. Den sidder sådan lidt meget. De bukser, jeg prøver, de passer heller ikke så godt. Du ser lidt sej ud. Tak. Så har vi simpelthen shoppet. Jeg fik købt et par underbukser. Ej, den er gået op af sin pakke. Og så fik jeg også lige købt en lille t-shirt. Jeg fik ikke købt noget. Der var ikke lige nogen af bukserne, der passede mig ordentligt. Men nu har vi shoppet, og det er blevet tid til at spørge på Omi TV, hvad vi skal spise. Vi er sultne igen, nemlig. Og denne her gang skal Omi TV simpelthen vælge, om vi skal tage hjem og spise rugbrød, om vi skal køre i drive-in og bestille fastfood, eller om vi skal spise sushi. Hej! Hej! Hej, hej, det godt? Eller har du det godt? Ja! Yeah. Vil du gerne være med i en YouTube-video? Ja! Yeah. Vi laver lige et hurtigt eksperiment, og så siger vi farvel igen. Eksperiment lige frem. Eksperiment. I skal hjælpe os med noget. Vi kan ikke finde ud af, hvad vi skal til aftensmad. Skal vi spise rugbrød? Skal vi spise noget drive-in, et eller andet, sådan fast burger food eller et eller andet? Eller skal vi bestille sushi? Sushi? Ja, tak. Kan I også gøre lige sushi? Ja. Yeah. Så vi skal ikke spise rugbrød, eller hvad var det andet? Drive-in. Tusind tak! Det var så lidt. Tak. Ej, det er sådan sulten. Vi skal bare æde det her. Vi skal smose nu. Se nu lige her. Simpelthen så lækkert. Yikes. Yikes. Og yikes. Vil du lige smage den her tangsalat? Jeg vil lige sige, at der er 4 stykke spisepinde med. Jeg tror nok, at vi er 4 mennesker til det her. Men nej, vi er bare 2. I kender os nemlig ikke. Er det? Det er en god tangsalat. Ikke den bedste, jeg har smagt. Den er okay. Og så starter vi simpelthen ved noget, vi ved, der kommer til at smelte vores hjerter. Og det er de her. Du tager den fast. Nej. Altså, de er stadig varmagtigt. Hvorfor smager sushi så godt? Ej, den var god. Laks, og der var også noget hytteost i. Nej, ikke hytteost. Naturelle. Og smørost noget. Skål. Skål. Ah. Mm. Vi er flyttet op til bordet. Og vi har fået også et glas rødvin. Det er bare hygge. Rigtig romantisk lille intim date her. Ja, helt klart. Wow. Godt med i mausen, hva'? Vi skal til at finde ud af, hvad vi skal lave, hvad vi skal hygge med. Om vi skal se håndbold i fjerneren, fordi der er semifinale med Spanien og Danmark i fjerneren. Om vi skal se X-Factor. Eller om vi skal se en film. Ja. Ja. Så lad os høre nogen på TV. Lad os se, om der er nogen på. Ja, lad os se, om der er nogen på. Nej, det er ikke dem. Er det ikke hende med den hvide kasket og hende med den orange trøje? Nej, det er ikke jer. Det er ikke jer. Hallo, gør sådan her. Hallo Pia, vi har lige 2 spørgsmål. Ja. Det første er, har I det okay med at være med i en YouTube-video? Ja. Okay, så er I med. Vi vil bare gerne spørge jer noget, og så smutter vi simpelthen videre igen. Det er simpelthen, hvad vi skal lave. Tænk vi på, om vi skulle se håndboldfinale, om vi skal se X-Factor, eller om vi skal se en film. I skal se X-Factor. Skal vi se X-Factor? Ja. Det er I enige om? Ja. Ej, hvor fedt. Det glæder jeg mig til. Så siger vi tak for jer. Tusind tak. Okay, hej hej. Hej hej. Ha' det godt. Jeg tænkte også lige, at vi skal have en eller anden snack til. Vi skal have en snack. Så skal vi spørge nogen på Omi TV, hvad vi skal spise. Det skal enten være slik fra skabet. Det har vi masser af. Kage fra tanken. Eller agurk fra køleskabet. Der skal være en, som er sådan okay. Dårlig. Hello. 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 Danish. Yeah, Danish. Yeah. What about you? I'm Korean. But you live in Denmark or what? I don't live in Denmark. Are you connecting to the Danish servers? Just randomly, we just left. You didn't choose Denmark. No, I didn't. No. I didn't. What? It also says Korea. It says Korea. Yeah. Thanks. Are you tired? It's kind of late here, 3 a.m. Okay, this is gonna be weird, but we are actually Danish YouTubers. Oh. Actually, we are filming right now. You don't want to be part of the video, or do you, or is it okay? It's okay. It's okay. Yeah! Can you say hello to the camera? Hi guys. So we actually just have one question. What should we eat as a snack now? We need a little late afternoon snack. A night snack. A night snack. Yeah. Should we eat candy? Should we eat cake from the gas station? Or should we eat cucumber? What do you think? Probably cake, huh? Yeah. Cake? Okay. Oh, thank That's you. Nice. What's your name? In English? Yeah. Yeah. Robert. What is your Korean name? Zumi. Zumi? Zumi. Okay, nice. Zumi. Thank you for your help. Have a nice evening. Thank you. All night. Bye-bye. Bye-bye. Vi mødte simpelthen Sumi fra Korea, og vi skal have kage fra gasstationen. Jeg vidste ikke, hvad det var. Det hedder gasstationen. Jeg gør det. Nu skal vi have kage. Let's go. Here we come, certain cake. Woohoo! Let's get some cake. Yay! Because Sumi from Korea told us so. Hey,
Hvilket kage har vi købt, Mika? Jeg vil gerne have en kanelsnegl. Jeg er meget basic. Den er her. Ikke er min, ikke er basic, vil jeg lige have lov til at sige. Din er altså ikke basic. Jasmin vil gerne have en hindbærsnit, og den er altså ikke helt basic. Den har godt nok nogle ting ovenpå. Jasmin og jeg, vi har simpelthen købt, eller jeg har købt den her. Der kommer en Pepsi Max Mango. Altså, det ser simpelthen for mærkeligt ud, så det skal vi prøve. Kan man dufte det? Kan man dufte? Ja. Det dufter faktisk lidt mango. Okay, here we go! Mango? Den smager specielt. På en måde godt, men på en måde klam. Taste it. Pepsi Max Mango. Åh, der er meget brus i. Ja, det gør ondt i halsen. Ja, den er ikke lige den bedste. Den smager meget syntetisk, men hvis I til smadret, er det meget fint. Lad os lige smage. Og det her det er for Circle K, som sagt. Lidt tør. Lidt kedelig. Og en bid af kanelsnegl. Den er lidt bedre. Nu skal jeg tage det. Nu er det simpelthen X-Factor tid, så lad os se det. Hej hej. X-factor. 3, 2, 1. We don't talk about Bruno, but it was my wedding. It was my wedding. We were getting ready, and there wasn't a cloud in the sky. No clouds allowed in the sky. I walked in with a mischievous grin. Thunder. You attend this story all my. I'm sorry, maybe I go home. Ja. Det var vores X-Factor. Vi har lige sunget en canto, We Don't Talk About Bruno. Kan I lige sangen? Vi stemmer seriøst mest op. Jasmin har grint så meget. Så det var derfor, det lød vildt dårligt, når der er noget, der kom ud af mig. Det lød godt. Vi har set X-Factor, vi har spist kage, og det har været en god dag i dag. Men vi mangler selvfølgelig lige én ting. Og hvad er det? Vi skal finde ud af, hvad vi skal lave som en lille aftenhygge. Skal vi spille Yahtzee? Skal vi træne? Eller skal vi rydde op? Så der rydde op, træne eller spille Yahtzee. Jeg håber, det bliver at spille Yahtzee. Ja, same. Jeg magter faktisk ikke de to andre ting. Klokken er også 9:45. Så vi spørger dem på Omi TV. Ej! Ej, hvad? Jeg kan tage et billede af jer. Ja. Ej, tusind tak. Hvad hedder du? Amalie. Hej Amalie, har du det godt? Ja. Hvad laver du inde på Omi TV kl. 21:40? Snakker jeg med mine veninder. Spændende. Vi har lige to spørgsmål til dig. Okay, det første er, har du noget imod at være med i en YouTube-video? Nej. Okay, så skal du lige sige hej YouTube. Hej YouTube. Okay. Det andet spørgsmål, vi har, det er meget kort det her. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi lave? Lige nu. Vi skal enten spille Yahtzee. Du siger det på en sjov måde. Yahtzee. Ja, Yahtzee. Ja, bare Yahtzee. Eller tage op og træne, eller rydde op. Du bestemmer. Jeg synes, vi skal spille Yahtzee så. Mener du det? Ja. Sådan. Åh, det er jeg glad for at høre. Det var lidt det, vi også havde håbet. Men Amalie, det var hyggeligt at snakke med dig. Ja, lige måde. Hej hej. Hej hej, god aften. Hej. Godt valg. Tusind tak til Amalie, som var den sidste, vi snakker med her på Omi TV. Der er mange videoer på vores YouTube-kanal, hvor vi spørger vores følgere om noget, eller interagerer med jer i kommentarerne. Så husk at abonnere og blive en del af vores lille familie her på Chas & Mika. I kan alle sammen være vores børn, bare ved at trykke abonnere. Du er så mærkelig. I er ikke vores børn. Men I kunne godt lide det lidt. I kan godt kalde os mor og eller far. Bare søskende, eller bare søskende. Er vi YouTubes mor og far i Danmark? Nej, det handler om trucker mønster. Det er måske rigtigt nok. Yeah. Vi skal spille Yahtzee. Det bliver skide hyggeligt. Lad os gøre det. Jeg vil bare lige sige, at jeg har slået ja til. Det var lige 50 point ned i lommen til dig. Hvad skal der for jer også slået ja til? Og med 6'eren der, det er godt ikke fuldstændig sindssygt. Det er også et spil kun med 5 terninger, så det er sådan lidt et snudespil. I don't know. Ja, ja, men jeg er god. Vi er mega god. Ja. Ja. Oh. Jasmin vandt. Hun har 239 point. Jeg har 217. Tillykke. Tak. Jasmin er den heldige vinder af Yahtzee og... Også noget andet. Og... Hvad får jeg ellers? Du får da ikke noget andet. Jo, der er en præmie jo. Du skulle finde det ved. Nej, nej. Vi er simpelthen nået til vejs ende. Der er ikke mere Omi TV for i dag. Simpelthen ikke mere, vi skal. Vi skal på hovedet i seng snart. Jeg tænker, selvom vi ikke filmer i morgen, så gør vi bare det hele samme, som vi har gjort igen. Altså med Omi TV i morgen. Er det okay? Ja. Vi lige hører folk, hvad vi skal lave. Ja, vi hører bare, hvad. Altså resten af vores liv egentlig bare så smutter ind. Jeg synes, det er bare så fedt, ikke? Okay, ja. Men vi håber super meget, at I er nødt at se med i den her video. Vi elsker jer. Wow, vi er virkelig mor og far her. Ja, det er vi godt nok. Men vi ses på søndag kl. 10. Og vi glæder os. Vi håber, I glæder jer. Ja. Hej. Hej, hej.